Jeg er jo lidt af en hyggelig, skal jeg afsløre nu, fordi at, jeg stiller op til talegaver til børn. Det gør jeg selvfølgelig gå på grund af PR. Nej, men jeg bryder mig ikke så meget om børn. Jeg har det meget svært med børn. Jeg synes, børn er nogle svin. Man har ikke set om vinteren, når de har snotnæs og sådan noget, så render de rundt og drikker direkte af hanen, mere eller mindre, ikke? Altså, der er man som voksen lige lært at tage et stykke papir og holde op foran, mens man gør det, ikke? Altså. Men det er jo også fordi, jeg er bange for børn. Man ved ikke, altså, nogle gange, så kan de ikke holde hovedet, for man at vide sådan, jeg aner ikke, sådan, jeg er bange for sådan, hej, så var der nogen, okay, okay. Jeg ved ikke med børn, hvad de kan og sådan noget, og så når forældre, de kommer og siger, prøv at se, han kan allerede gå. Altså, det kan mange af mine venner også, først på aftenen, altså, slap dog af, altså. Og så hvis man skal købe gaver til børn, så skal man gå igennem forældrene, sådan, hvad ønsker han sammen? Jamen, han kan godt tænke sig nogle klodser. Så tænker man, okay, fint nok, så køber man noget Lego Technic, sådan en motocross-cykel med fjeder på og sådan noget, og så bliver de vildt sure, ikke sådan noget. Jamen, der er små ting i, dem kan han komme til at sluge, hvis han kommer den i munden. Men han skal ikke komme det i munden. Nej, men det kan han jo ikke forstå. Hvordan fanden så han skulle forstå samletegningerne for helvede, altså. Slap af, altså. Men altså, også børn, de skal altid køre sig selv i stilling, ikke? Hvis man skal spille fodbold med dem, ikke? Så skal de altid køre sig selv i stilling, som om det er helt vildt fantastisk, ikke? Hvis de skal stå på mål, ikke? Sådan, ja, kom, prøv at skyde mig, fordi at jeg er Peter Schmeichel, og jeg har handsker på, og så er jeg verdens bedste målmand, og når du så skyder, så hapser der lige sådan der, så kan du slet ikke, fordi at jeg er verdens bedste måler, mand, ikke? Og det første siger, når man trykker af, ikke? Ja, du skal ikke tyre, mand! Så hold din fede kæft, så du smutter ud af målet, så spiller jeg selv for helvede, altså. Bare lyst til at tage den her dreng, bare knalde ham ned i græs og stå og hoppe ham oven på lænden, ikke sådan? Jeg har ondt i ryggen, fint nok, nu du, Peter Schmeichel. Jeg mødte min nevø til foråret her til en konfirmation, og han havde lige set Karate Kid. Og det var helt tydeligt på, at man havde set Karate Kid. Han kunne ikke finde ud af at give hånden normalt. Jeg stod sådan, nej, hej Jakob. Lang tid siden, hva'? Hvordan går det? Kan du give hånden? Hvad fanden har du gang i, mand? Jeg har lige set Karate Kid. Ja, det kan jeg fandme mærke. Prøv at slappe af. Og man kan jo ikke fortænke drengen i det, vel? Fordi jeg kan huske første gang, jeg så Karate Kid-film. Jeg blev også helt vild med den her film, ikke? Altså, skal jo fandme begynde at... Film er et glimrende eksempel på, at voksne rent faktisk tager røven på børn, ikke? Vi snakker om den her lidt for lille japaner, Mester Miyagi, ikke? Der er valnød under øjenlågen, ikke? Der bilder en dreng ind, at han bliver god til karate, hvis han kan polere en bil. Ja, Og jeg troede på det her lort i folkeskolen, ikke? Hvis der var optræksproblemerne i klasseværelset, så begyndte jeg at stå og tørre tavlen af, ikke? Sådan, ja. Jeg skulle da også godt bruge en gulv, hvis det skal være, mand. Og så var der nogle ting, som man slet ikke kunne hamle op med, som de kunne i de her film, ikke? Det er bare sådan noget, japanere kan i de her film. Jeg prøver lige at lave et eksperiment nu. Kan I høre noget nu? Kan I ikke høre en skid, men i de der film, der... Altså, japanere larmer helt vildt jo, altså. Ufattelige japanske børn overhovedet lærer noget i skolen, ikke? Det må være en helvedes larm i de klasser, altså. Nogen, der ved, hvad hovedstaden i Danmark hedder? Sverige. Ud! Jamen, bare ud! Okay.